You just met this boy and he made you stone that high. And then you grabbed me by my collar. You made me swear I wouldn't tell a soul. Nothing could be sweeter than to sit there right next to my sins. How you finished all my bad dreams with a kiss. It's gonna be a long cold night without you, sitting in a drop of the rain. It's gonna be a long cold night without you. It's gonna be a long, cold night without you. Walking through this quiet place. It's gonna be a long, cold night without you, my friend. Oh yeah, yeah. Tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du har haft en rigtig dejlig dag og fået en masse gode gaver og penge og hvad man nu ellers får af gode sager til sin konfirmation. Og jeg ved, du har ønsket dig rigtig meget. Jeg er super, super, super mega nederen over, at jeg ikke kan være der på din konfirmation. Det har været så nice at gøre lidt grin af dig og lige have givet dig nogle røde kinder, tror jeg, det er det, man siger. Men i hvert fald, jeg savner dig, og jeg er mega stolt af dig, og du bliver så stor lige pludselig. Jeg kan slet ikke vende mig til det. Du har været 14 år nu, og du er blevet konfirmeret, og tiden går så hurtigt, men det er jo godt. Mor og far har også fortalt, at du er blevet sådan en stor dreng, og du er begyndt at gå meget op i, hvad du har på at tøj og alt muligt. Og jeg er blevet lidt bekymret, fordi hvad nu hvis, at du får bedre stil, end jeg gør? Altså, det er ikke helt godt, vel? Men det må vi lige arbejde. Du må lige hjælpe mig med at få bedre stil, når jeg kommer hjem fra USA. Så jeg ikke går rundt i sweatshirts og i en hoodie trøje hele tiden, som man nu gør herovre. Men i hvert fald savner jeg sindssygt meget. Du er den person, jeg savner allermest. Undskyld far og mor, men det er du altså. Ja. Jeg elsker dig over alt på jorden. Du er den bedste lillebror, man overhovedet kunne spørge om. Og det gør, at du kan være mega irriterende nogle gange og hysterisk. Og ja, men du gør det altid godt igen. Og jeg elsker dig mere end noget andet på jorden. Jeg savner dig så meget. Jeg kan slet ikke. Jeg kan ikke beskrive det. Jeg vil gerne lige vise dig, hvor jeg sidder lige nu, faktisk. Fordi jeg sidder op på en lille bakke. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt dig over Skype, men jeg bor rigtig tæt på en golfbane. Og der er simpelthen det smukkeste landskab her rundt omkring. Og jeg gik herop kun fordi jeg laver den her video til dig. Men solen den er lige gået ned, og månen er kommet op. Den er lige derovre. Og du kan lige prøve at kigge omkring her. Ja, der er masser af træer og sådan noget. Men
så er der sådan et smukt landskab og en sød lille sø og alt muligt. Og tænkte, det her det var perfekte sted til at lave en video til dig, skat. Jeg savner dig rigtig, rigtig meget. Jeg elsker og alt på jorden. Jeg kan slet ikke vente til at komme ud til dig. Jeg sender masser af kys og kram og kærlighed og alt muligt, hvad man kan her på min. Jeg elsker dig mere noget andet. Hej hej. Everybody said we'd be together forever, but I know that I never wanna settle down, come around, pick up the love light, let go now. Never wanna turn into another like you. Sleep with my thoughts, dance with my views. Everything's great, not everything's sure, but you live in your halls and I live in a tour bus. Now I'm in a position to be another.